et rumfartøj, når de er ude i rummet, har brug for at orientere sig i forhold til verdensaltet. Det skal vide, hvor solen er henne, det skal vide, hvor den jordstation er henne, så den kan sende data hjem, og den skal vide, hvor man skal rette for eksempel teleskop, eller hvad det er for en måleudstyr, man har med hen. Det eneste rigtig gode kilde til at kende det her, det vi kalder det attituden, det er rent faktisk stjernerne. Og den måde, man skal se stjernerne på, det er, at stjernerne det er det samme problem, som man kender, hvis man går ud i en stjerneklar nat, at man godt vil genkende, hvordan stjernemønstret ser ud. Og det er det, vi rent faktisk propper ned i sådan en lille bit stjernekamera, som vi ser her. Større er det faktisk ikke. Og så stjernekameras opgave er egentlig at kigge på stjernebilledet og finde ud af, hvordan det er orienteret. Det her det er så spændt fast på rumskibet, og da vi ved, hvordan det her er orienteret, for eksempel i forhold til antenner og solpaneler og hvad det ellers er, ombord på teleskoper, så ved man med samme øjeblik, at man kender orienteringen af stjernekameraet i forhold til stjernerne, så ved man også, hvordan resten af rumskibets instrumenter er drejet. Det er det, der er formålet med stjernekameraet, det er simpelthen at give orienteringen, så det svarer fuldstændig til det, vi kalder, man bruger, når man bruger et kompas her på jorden, nemlig hvordan er vi orienteret i forhold til nord, syd eller øst og vest. Ude i rummet er tingene bare tre gange værre, fordi ligesom med en flyvemaskine ikke bare skal dreje til højre og venstre, det man kalder yaw control. Man bliver også nødt til at have pitch, altså næse op, næse ned, om hvorvidt man flyver på hovedet eller ej. Det er faktisk vigtigt for en flyvemaskine. Nok det samme gælder for rumfartøj, de skal også kunne kende alle tre akser. Det laves i det her lille bit kamera. Dataen fra det her kamera bliver så, det er bare et digitalt kamera med en utrolig hurtig linse, altså en meget, meget lysstærk linse. Det sender dataene ned til sådan en lille computer, som I ser her. Det er rent faktisk fire stjernekompasser. NASA kalder det her stjernekompass, vi andre kalder stjernekamera i Danmark. Det var en ting, jeg opfandt, et autonomt stjernekamera i forbindelse med Ørsted-projektet. Og det var første gang, vi lavede sådan en autonom kamera, men det har så gået sin sejrsgang lige siden. Så samtlige satellitter, hver en, som hele jorden sender op, har rent faktisk sådan en stjernekompas i en eller anden udgave med sig for at orientere rumfartøjet.